Hej til alle sammen, og hjertelig velkommen til den allerførste ekstreme Hvad vil du helst? Woo! Og som altid, så har jeg Christoffer med i dag. Godt. Men inden vi starter, så er der noget, jeg gerne lige vil sige. Det, som vi skal i dag, det er både rigtig dumt, men kan også godt være farligt. Så vi råder ikke nogen som helst af jer til at prøve at efterligne de ting, som vi gør i dag. Pas på jer selv. Og nu når det er på plads, så lad mig introducere, hvad vi skal i dag. Her der har vi et lykkehjul, hvor der er alt i alt 14 felter på. Samtidig så har vi en skål, hvor der er alt i alt 28 stykker papir i. Inden i hver stykke papir, der står der en udfordring, og udenpå, der står der et tal. Så bliver de 28 tal, der er her skrevet op på lykkehjul, så skiftes vi til hver især at tage et spin på den. Den lander på for eksempel 10 og 19. Så har vi lige to stykker papir, hvor der står 10 og 19 på. Og en af de udfordringer, der står inde i, dem skal vi udføre. Men hvis man får to udfordringer, hvor man ikke tør udføre nogen af dem, hvad sker der så? Så skal man straffes. Det skal man. Og i dag, det er en ekstrem hvad vil du helst, så derfor har vi også en ekstrem straf. Hvad er straffen? Peberspray. Det er peberspray. Og ikke nok med, at straffen den er ekstrem, så er udfordringen også ekstrem i dag. Det her, det er bare en skål fuld af nej tak. Og det er simpelthen så simpelt. Vi har sammen med jer fundet ud af de udfordringer, der står i den her skål. Jeg har skrevet dem på papiret, de er blandet rundt. Christoffer har skrevet tal på, og nu får du lov til at skrive hver eneste tal op på lykkehjulet. Tak. Nu håber jeg, at jeg blander dem rigtigt. 27. 28. Yes, de er der alle sammen. Fedt. Vinderen starter. Sten, saks, papir, nu. Pis, yes! Jeg ved ikke, om det er fedt, at jeg skal udfordringer nu, men... Det er fedt ikke at skære til sidst. Tag en binder. Det gør jeg. 21.15. Det her, det er nok den mest efterspurgte video de sidste 3 måneder. Jeg har slet ikke savnet det her, faktisk. Jeg er helt glad for, at vi ikke har skulle lave det her. Og den første er... Nej. Hvad er det? Hvad? Det er noget, vi har snakket om tidligere i dag. Det her, det er pruttespray som mundspray. Det kan I ikke lukke på kameraet desværre, men jeg har allerede brugt den herinde. Jeg så for en sprøjte på bordet lige inden vi skulle til at filme. Med den anden? Jamen det er faktisk noget rigtig lort, fordi jeg er godt klar over, at den her den kan ikke være bedre. Spis verdens stærkeste chili. Ja, det er så godt allerede. Jeg elsker det her. Lige indtil det er mig næste gang. Problemet er, jeg ved ikke hvad der er værst. Ej, den er fandme svær, den er. Ja, det er den. Jeg tager pruttespray. Gør du? Ja. Spand og vand. Flydende røv. Prøv lidt duft. Øj, det lugter bare af muk. Jeg har ikke lyst. Jeg har virkelig ikke lyst. Og det smager det. Det smager røv. Det smager ligesom det lugter. Ja, jeg skulle smage det herinde. Men ved du hvad? Nej. Jeg har faktisk ikke fortrudt noget af den her to, fordi jeg tror, hvis jeg har taget chilien, så vil jeg stadigvæk have ondt nu. Ja. Så tror jeg nok, det blev din tur. Ja. Let's go! 14 og 5. Lad os se, hvad der er i nummer 14. Bliv skudt med kage af kanon. Den er okay. 3 gange 100% strøm. Den var egentlig også okay. Det er ikke godt, det her. Det er slet ikke godt, det her. Jamen, så jeg skal bare skyde sig kage. Fair nok. Det skal jeg fandme ikke have strøm, hvis jeg kan slippe for det. Jeg henter lige kanonen herhen. Her, der har vi et stykke t-shirt kanon. Og så har vi to stykke sandkage. Okay, vi kan i hvert fald ikke have to her i. Så, et stykke sandkage i kanonen. Lad os rykke udenfor. Så nu der fylder vi 2,5 bar på kanonen. Og så skal du egentlig bare skydes. Ja. Er du klar? Nej. 3, 2, 1. Det er gået. Jeg er kage i øret. Det sidder vildt inde i ørerne på mig. Det gjorde nuller. Gjorde det? Ja. Lad os komme ind igen. Ja. Det er blevet min tur. Ja. Spænd. Nej. Spænd. Spænd. Jeg spænder. 22.09. Den første er... Hæld et helt kilo isterninger i underbukserne. Den er også okay. Spis et helt glas tørrede insekter. Ej, hvor er jeg glad for, at den er væk. Jeg hælder et kilo isterninger i underbukserne. Lad os gøre det. Her i, der er der et helt kilo isterninger. Er du klar? Ja. Nøj, det er koldt her.
Det går bare direkte ondt. Jeg er lige glad op til mine baller. Jeg tror, det var det. Det var den udfordring. Det var rart at forestå. Du har fået smidt trøjen. Ja. Ja. Det er fordi, det er varmt. Nu må vi se, om jeg får noget at få varmen af her. 25.8. Lad os se, hvad det første er. Spis en død edderkop. Nej. Men jeg er reddet. Hæld en spand mælk ud over dig selv. Hellere en spand mælk end en død edderkop i bunden. Tak. Du tager en spand mælk? Ja. Jamen hvis det er den, du tager, så henter jeg lige en spand og noget mælk. Tak. 4 liter mælk. 8 liter mælk. 10 liter mælk. Og en spand. Okay, 9 liter mælk kunne der være i. Jeg tror, det er en god idé, vi lige rykker ud. Ja. Der står en hel spand mælk foran dig. Ja. Og den skal ud over dig. Jeg tror, den kommer til at vælte inden. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg går herover. Jeg skal ikke rammes. Er du klar? Jeg er klar. Ja, selvfølgelig er du klar. 3, 2, 1. Åh, jeg skal have det her af. Mælk, det er bedre at drikke, vil jeg sige. Skal du op i bad? Ja. Så går vi i bad. Tak. Så har du været i bad? Det har jeg. Yes. To gange. To gange? Både mælk og vand. Nå. Det blev lige en tur. Ja, det gjorde det ganske rigtigt. 24-3. Den første, det er hop i søen med alt tøj på. Forholdsvis okay. Det kunne være meget værre. Hvad var det? Tag et shot sokkevand. Det er helt simpelt, hvor man tager et sok, døber det vand, vrider den i glas, og så skal man drikke det. Hvad skal du så? Jeg skal i hvert fald ikke have sokkevand. Vi tager ud til en grusgrav, der er i nærheden, så hopper jeg i med alt tøj på. Jeg tager lige noget andet tøj på først dog. Så har jeg fået skiftet til en anden t-shirt og shorts og crocs. Hvordan er det? Det er ret koldt. For helvede, det er koldt, mand. Det er koldt, mand! Nu har jeg i hvert fald også været i vandet. Vi skal hjem igen. Nå, jamen så har du jo også været ude at bade i dag. Ja, jeg har også fået mig dejligt bad. Ja. Men ja, det er blevet din tur. Det er det. Der. 18-4. Jeg skal den tynd. Bliv bit af en slange. Nej, tak. Jeg vil hellere peberspray. Hvad er det? Jeg skal have peberspray. Hvad? Hvad er det? Bungee jump. Så det er au, ad eller au. Jeg vil godt lige sige noget. Hvis du tager den med slangen, det er ikke nogen stor slange. Nej, nej. Nej. Men stadigvæk. Altså, vi snakker. Jeg tror, den er sådan her. Men de har stadigvæk til. Ja. Så det er enten af, ad eller af. Er der noget af det, du vil udelukke? Du vil blive en slange. Så enten så skal jeg hoppe, eller have peberspray. Så er spørgsmålet jo, hvad vil du helst? Så vil jeg bungee jump. Vil du det? Ja, det vil jeg. Du er sikker? 100. Åh, der er så åndssvagt langt til København. Ja! Vi har peberspray lige her. Ja. Er du sikker på, at du kan være den? Ja. Den kan du få lov til at tage senere. Vi kan måske godt nå det i dag. Bungee jump Copenhagen. Vi kan ikke nå til København på en time. Men vi kan gøre noget andet. Ja. Skal du noget i morgen? Bungee jump. Tænker jeg. Hvis det er tider, jo. Der er masser af tider i morgen. Den del, hvor du skal ud og bungee jump, den tager vi bare med det samme. Vi hopper lige en dag frem i tiden. Så er vi sgu herover, og nu skal Christoffer snart til at springe. Ja. Glæder du dig? Nej. Det skal nok blive sjovt. Når jeg kommer ned igen. Altså, hvad er der lige sket? Jamen altså, det der er sket, det er, at vi kommer halvanden time for sent. Og får lov til at hoppe alligevel. Man havde lige håbet på, at jeg kunne nå at slippe udenom. Ej, jeg glæder mig. Det bliver sjovt. Jeg siger bare, jeg er glad for, at det ikke er mig, der skal ud og hoppe. Igen. Er du klar? Jeg skal lige sidde med lidt her, kan jeg mærke. Ej, jeg skal op og stå. Ja, jeg er klar. Kan du ikke mærke det på mig, eller hvad? Så er det nu? Ja, det er spændende. Hvad?
Det var sygt, mand. Altså, min mad, den sidder heroppe. Det giver sådan en sus i maven, man har faktisk kvalme bagefter, men jeg har det fedt. Jeg har det godt. Det var seriøst, det var det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Har du nogensinde fået sådan en adrenalinsus før? Nej, det har jeg fandme ikke. Prøv lige, seriøst, prøv at se, hvor højt de er oppe. Der har jeg lige stået op og hoppet. Det ser ikke engang højt ud heroppe fra. Men når man står deroppe, du kan se alt. Hvor højt er det? 69 meter. Og det er 68 meter for meget. Skal vi komme hjem? Ja, lad os det. Tak. Nu har vi 4 timer hjem igen, men lad os bare hoppe tilbage i tiden. Velkommen tilbage. Ja, vi kan ikke rigtig sige om, hvordan det er gået, fordi det sker først i morgen, men vi kan sige, at det er min tur nu. Ja. 17 og 11. Forresten, lige inden jeg åbner dem her. Hvis I kunne tænke at se én ekstrem, hvad vil du helst mere, så smid den her video et like. Og vi kan sige, hvor mange tusind likes skal den her op på, før vi gør det. 170.000. Der kommer ikke en mere. 25.000 likes. Så laver vi en par 2 af ekstrem, hvad vil du helst. Og lige ud over det, hvis du har nogle fede udfordringer, så husk at skrive dem i kommentaren. Og nu åbner jeg den her. Den siger... Gå over musefælder med bind for øjnene. Lige inden jeg åbner den anden, så vil jeg gerne lige vise jer det her. Her er der 40 musefælder. Hold da magle. Og det kan godt være, at jeg har brugt penge på de her musefælder, men jeg håber, at den her er bedre. Få vokset en hel arm, skråstreg ben. Jeg havde nok valgt musefælder her, tror jeg. Ja, men det tror jeg også næsten, jeg er ude i. Nej, jeg tager den. Jeg får vokset en arm. Gør du? Ja. Det der, det skal jeg ikke ud og gå i. Her, der er der 40 vokstrips. Jeg ved ikke, om jeg allerede har fortrudt min beslutning. Hvad for en skal vi starte med? Tag den der. Så vi starter med den her. Ja, så tager vi den der bagefter. Ah! Den fik ikke ordentligt med. Oh. Nej! Det var ikke godt. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Ah! 3, 2, Aaaaaah, den gjorde den! Og den tog os det hele med! Den tog bare alt! Det har nok ikke gjort helt perfekt, men det er ikke mange hår, jeg har tilbage. Men der er ikke flere vokstrips, så udfordring gennemført. Jeg tager spænd. Ja, nu blev det din tur. 20 og 1. Så starter vi nummer 1. Ja, nu får du noget rigtig lort. Sennep i øjet. Blev skudt 50 gange med softgun. Hvad tror du er mindst smertefuldt? Jeg skal skydes 50 gange. Fair nok. 3, 2, 1. Ah! Right på låret også. Nej, stop. Få det hen. Au! Tag lige lidt på den anden ben her. Stop. Satan! Nej, ikke der! 30 tilbage. Og bare hurtigt. Duk. Nej, den gjorde det. Ja. Ej, au! Må jeg 4? Tag den ned her. 1, 2, 3, 4. Hurtigt. 1, 2, 3. Hey, jeg missede den sidste. Tag den på ballen. Det var 50 skud. Ja. Så er det din tur. Ja. Nu har vi begge lige haft en smertefuld en. Ja. 19.7. Akupunkturpind på højeste styrke i 10 sekunder. Det var den, vi åbnede fra reklamer på et tidspunkt. Den er rigtig ubehagelig at have på sig. I hvert fald i de lave styrker. Jeg har ikke prøvet den op på den højeste. Og den anden, det er... NITTE! Ja, men det var sat sammen med nem en, jo, kan man sige. Så det er ikke godt. Det er ikke godt, det her. NITTE! Det var den eneste nitte i spillet, det her. Din tur.
Jeg er nervøs. Så nervøs. 13 og 2. Vi starter med nummer 13. Slik på en brugt toiletbørste. Men! Udfør den anden sidste udfordring. Og du trak en... Hvad? Nej. En nisse! Bent! Jeg elsker, du var så glad lige før. Og jeg bare ændrede sig. Ej, jeg har nedtur over, du fik den sammen med. Det har jeg godt nok ikke, da det er perfekt. Mate, 1, 2, 3, 4. Mate, hvad? Kan du huske, hvad vi aftalte med Nitte? Hvad? Der er også sådan nogen, der hedder udført den anden sidste udfordring. Okay. Der tænker jeg ikke, at Nitten skal tælle, så begge slipper. Nej, og hvad svarede jeg på det? Der skrev du, nej, fandme nej. Nej, det er faktisk rigtigt, ja. Men så det havde jeg helt glemt. Det havde jeg egentlig også. Men hvad, hvad var min sidste udfordring før Nitten så? Det var voksen en hel arm. Nå ja. Ej, men så skal jeg bare se på en toiletbørst. Slikker du på slipbørst? Ja! Jeg gør det så. Jeg vil gerne videre i min dag. Ej, der er vand dernede. Tjo. Ej! Men det er ikke bare tungen, der skal røre? Jo. Ej, jeg skal lige finde, hvor der ikke er så sort og brunt. Men det her, det har nok ikke rørt så meget. Det var fandme da nemt. Det var det. Nej, det er ulækkert. Ja, det er da f***ing glam. Ja, men så blev det min tur. Skal jeg gøre det for dig? Ja, ved du hvad? Spænd for mig. Jeg har helt sikkert hjulpet dig her, det tror jeg bare. 23 og 10. Ja. Hvad? Nej. Hvad? Nej. Hvad? Smag på et shot fiskesovs. Prøv at åbne den der duft. Det lugter sur røv. Altså, jeg tror ikke, den smager særlig godt, nej. Enten det. Eller udfør den andens næste udfordring sammen. Høj! Og så må jeg jo vælge, hvad det er. Prøv at tænke, hvis det er pænt, hvad vi har øjne på i dag, jeg tager den, så skal vi ikke, du gør det. Men den der fiskesauce. Det kan jeg ikke få mig selv til. Jeg hader dig, hvis du lander på noget rigtig lort, fordi vi skal udføre den sammen. Okay, fint. Okay, det var faktisk godt ramt ud af 3. 22 og 12. Ja. Må jeg ikke åbne den ene så? 12. Ja, 27 og 12. Jo, men så vil jeg i hvert fald ikke åbne. Du tager 12. Hvad? Spis 5 Chili Claus kugler. Det er dem, der... Nøj, den er nem. Det er dem, der kan være rigtig stærke. Ja. Eller... Indlukket i en skulerhjelm med mugost i 2 minutter. Nej. Hvad? Ja, hvad betyder det? Ja, det er to okay nemme. Det er noget rigtig skidt, det her. 5 Chili Claus kugler. Eller indelukket med mugost i 2 minutter. Skal vi tage Chili Claus kugler, så kan vi gøre det samtidig? Ja. Vi tager 5 Chili Claus kugler. Lucky Bag Chili Roulette. Det her er en blanding af styrke 6 og styrke 15 på den skala, som Chili Claus er gået fra. Nogle af dem er styrke 6, andre styrke 15. Vi ved ikke, hvad der er været. Lad os. Ja. Jeg tror, det her det er styrke 6. Det her er styrke 0, så der var ingenting i. Jeg tror, det er styrke 6 igen. Heldigvis. Skål. Så slipper bare den faktisk heller ikke. Brænder din. Ja. Helt ned i halsen eller. Det var bare næste overstået. Tag 2. Ja. Så er det væk. Så er det overstået, så er det færdigt. Skål. Bon appetit. Ej. Det her, det er en 15'er. Ej, det bliver ved. Puha. Nu, der tager jeg mit sidste spin. Næsten godt ramt. 26 og 6. Og den ene, det er... Nej. Hvad? Hvad? Få lavet et hul i øret. Yes! Eller... Hvad? Få vokset begge næsebor. Den var der også, ja, det er rigtigt. Du er sådan en heldig svin, du er. Det gør jeg. Jeg får vokset begge næsebor. Okay, tillykke med det. Og til det, der har jeg bestilt sådan et sæt hjem til at vokse næsen. Jeg aner ikke, hvordan det fungerer, men det er det, det skulle være til. Jeg tror, at den bliver f***ing slem. Tror jeg også. Ah, den er allerede begyndt at sidde fast af det her. Du skal ikke særlig gøre det. Det kan jeg heller ikke. Jeg er fortrudt. Ærgerligt. Jeg har aldrig gjort det her før. Hiv. Er du klar? Ja. 5. 4. Ah!
Hold kæft, det gjorde det, mand! Det løber bare for næse. Det løber for alle åbninger, der er i hovedet på mig lige nu. Ja. Ja. Jeg er færdig. Ja. Mine øjne græder. Jeg ved ikke, om vi vil se det her, men se lige det her. Det var den udfordring. Åh, det er dejligt at være færdig. Hvad mon dit spin bliver? Det var blank, desværre. Jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvad to sidste er. Ja, det tror jeg desværre også, jeg gør. Spis surstrømning. Barber din øjenbryn af. Ej, det hedder da ikke at trække nippen, det der. Jeg skal spise surstrømning. Skal du? Ja. Jo, det her, det er Oscars surstrømning, hvilket er en svensk delikatesse, som er rodden fisk. Og det værste er, jeg hader fisk i forvejen. Bare normal fisk. Ja, det er rigtigt. Christoffer kan overhovedet ikke lide fisk. Nej. Ja, ved du hvad? Det minder mig om noget. Mark og Morten har sagt, at hvis der er en af os, der fik den her, så skal vi lige ringe til ham, fordi det vil han godt lige se og lugte til. Det gør vi. Så jeg spørger, om man ikke lige vil komme om. Vi rykker udenfor, fordi sådan noget åbner man ikke indenfor. Så er det blevet tid. Ja. Oscar surstrømning. Og inden man åbner sådan en her, så propper man den i en spand vand. Jeg har en spand vand her. Og det gør man simpelthen, fordi der er så meget tryk inden den her. Hvis man bare åbner den normalt, så siger det ud over alt. Og nu kan jeg se Morten, der går lidt længere væk i baggrunden. Er du klar til at dufte til det? Ja. Er du klar til at dufte til det, Morten? Ja. 3, 2, 1. Årh! Ej! Ej! På duft! Morten er bare ved at brejse dig derovre. Det stinker jo. Det stinker jo vildt. Det er jo ikke menneskeligt, det her. Ej, det ser klamt ud. Ad. Det kan jeg ikke spise, det der. Det kan jeg ikke. Det ligner jo suppe af bræk. Der er nogen, der har brækket sig i blender helt ekstra klamt ned, og jeg så bare blandet det rundt. Tænk, det er en god idé. Lige når vinden kommer. Åh, det er klamt. Prøv at stikke næsen ned til os, og tage en snuser. Hej. Lugter det lige så slemt, eller lugter det værre, end du havde forestillet dig? Meget værre. Altså, gør det? Ja, meget værre. Og du havde forestillet dig, at lugtede rigtig dårligt? Ja. Ej. Og kom det igen. Ej, det var lige før, jeg knækkede mig. Jeg skal jo egentlig bare have det i munden og så synge det. Jeg behøver ikke engang at tygge på det. Hvad bliver det til? Ej, det brækker mig bare af tanken. Hvordan kan det være så svært? Det er jo bare fisk. Ej, det der, det er ikke bare fisk. Det kan jeg ikke, det her. Jeg kan ikke, men jeg prøver. Jeg tager pebersprayen. Tager du pebersprayen? Jeg kan ikke det her. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Hold nu kæft, mand. Han tager pebersprayen. Lige inden vi tager det med pebersprayen, så er der én ting, vi lige skal have fundet ud af først. Fordi jeg ved ikke, selvom vi har aftalt det klart og tydeligt, at jeg må bruge peberspray på Christoffer, så ved vi ikke, om det er lovligt. Så nu ringer vi lige til politiet og finder ud af det. Det er voksen. Jeg skal bruge en peberspray på ham, men jeg er i tvivl om, om jeg rent faktisk må. Der bliver du næsten nødt til at skrive ind til os, hvis det er, at du skal have endelig svar på det. Men lige udgangspunktet, så tænker jeg nej. Det må du ikke. Så det vi fandt ud af med det her opkald, det er, at umiddelbart, der må jeg ikke bruge den på Christoffer. Vi lige får fat på en tredje person, som sprøjter på mig med pebersprayen. Bag kameraet, så det får I lov til at se. Let's go. Og lige efter det er sket, så står du klar med den der. Lige præcis. Så jeg renser hans øjne. Klar? Ja. Morten, klar? Ja. Christoffer, klar? Nej. Kør. Det brænder i øjnene! Bare åbne de øjne. Det kan jeg ikke, tror jeg ikke vejret. Jeg kan mærke det i munden. Øj, det kan jeg også. Hvor er den der spændende? Jeg kan ikke se noget, jeg er blind. Kæres. Det er ikke sur drømning, Bjørn. Jeg fik det ind i øjnene nu. Fik du det ind i øjnene? Ja, ja. Øj, det brænder, mand. Man kan virkelig ikke åbne øjnene. Jeg kan godt se, hvad politiet mener med det effektivt, det der. Øj, fuck, det brænder. Må jeg prøve at se dit ansigt? Nej. Hvad kan du gøre, når du prøver det? Tak. Og nu skal I høre noget fedt. Jeg har bare lagt og grædt i en halv time en dag. Nå, vi lader Christoffer få lidt tid herinde. Ja. Så har du det bedre. Nej. Det eneste forskel er bare, at jeg kan se noget nu. Det var den aller sidste udfordring, så nu kan vi rykke det her hjul væk. Tak. Har du fortrudt, du ikke smagt på fisken nu? Ja, det har jeg, og det har jeg stadigvæk. Det var simpelthen den aller sidste udfordring for i dag. Tak fordi du har lyst til at være med. Selv tak. Hvis du kunne tænke dig at se en mere ekstrem, hvad vil du helst, så husk at smide den her video et like, fordi hvis den kommer op på de 25.000, så skal vi nok lave en mere. Og hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal i forvejen, så vil jeg sætte stor pris på, hvis du gik lige herned og trykkede på den røde knap, så den blev grå. Tusind tak, fordi du har set med. Jeg håber, at du har nydt det og har lyst til at komme forbi igen på næste lørdag. Og indtil da, så
Peace! Jeg vidste bare, det var en dårlig idé, det her.